Jeg hedder Thomas Hammerlev Larsen og er lokal filialdirektør i Nordea her i Hvidebæk og i Ringkøbing og Skjern. Men jeg står herinde som i dag som repræsentant for Nordea Fonden. Og når fonden uddeler penge, så er det umiddelbart med sådan overskriften Det gode liv. Og en af underoverskrifterne er sådan motion. Så jeg tænkte, det er, at vi har fået lov til at give et af de her bordere i dag. Passer super godt ind i det formål, som fonden har. Og i Trondheim Gymnastik og Idrætsforening er jeg rigtig glad for, at I har givet penge til vores tekbordlord. Det sætter vi stor pris på, at vi støtter det lokale, ja. Og vi glæder os til at komme i gang med nye aktiviteter, og det kunne være at gå til tekbord om aftenen i vinterhalvåret, og altså have decideret hold, hvor man spiller tekbord, men det kunne også være inddraget i uge 8 håndboldtræning, hvor de laver lidt motorisk træning omkring, at bolden reagerer anderledes på sådan et bord her ved håndbold. Det kunne også være volleyball, eller bordtennis, eller paddel, som man spiller på det. Så vi håber at få inddraget både voksne og børn i nye aktiviteter, og det kan det så bidrage med. Så tak for det. Velkommen. Mit navn det er Anders Vestergaard Svendsen. Jeg sidder til daglig som privat rådgiver i Sydbank Skjern, og i dag er ude at besøge jer i Troldhede Kultur- og Idrætsforening. Og jeg er her i dag, fordi at vi i Sydbankfonden har været med til at donere penge til en af de her to tech-brugere. Og det er vi rigtig, rigtig glade for, at vi har fået lov til. Vi vil rigtig gerne med Sydbankfonden hjælpe i de forskellige små lokale områder, hvor vi har vores kunder at være til stede. Også selvom vi ikke har en lokal filial i byen. Og derfor har vi støttet blandt andet. Vi er fra Troldhede Gymnastik og Idrætsforening rigtig glade og taknemmelige for, at I støtter det lokale idrætsliv i Troldhede og andre småbyer, så vi kan få gang i nogle nye aktiviteter og få mere liv i vores hand. Og vi håber at kan lave en aktivitet i løbet af vintersæsonen. Både børn og voksne kan spille tekstball med fodbold, eller det kan indgå i altså med noget bordtennis, eller volleyball, eller noget håndboldtræning, hvor pigerne træner med en bold på en anden måde ved at bruge tekstballbordene. Så vi håber, at det kommer til at skabe noget ekstra aktivitet i vores hold. Det håber jeg i hvert fald også. Så tak for det. Det var det.